Velkommen til, kære venner. Vi skal have fundet ud af, hvilken makker I skal spille med på fredag. Og til det formål, så har vi delt det op i 2 grupper. De 14 bedste, og så de 14 andre naturligvis korte. Det går ved 8,3. Vi har placeret jeres navne her i de her 2 puljer. Gruppe 1 og gruppe 2. Og det foregår på den måde, at vi trækker et navn op fra den ene. Det er gruppe 1, og fra den anden til gruppe 2. Og så har I jeres makker. Så lad os bare springe ud i med det samme. Lidt spændende, det er det jo trods alt. Lad os se. Første navn op fra gruppe 1 bliver Thomas Kirkegaard, som spiller sammen med Jesper Knudsen. Næste par fra gruppe 1 Sten Skovgaard. Og fra gruppe 2 bliver det Morten Hummelmose. Tredje par fra gruppe 1 Flemming Bille. Og fra gruppe 2 Peter Levald. Fjerde par Thomas Stur, manden bag kameraet, skal jeg jo se. Så det er en god mand. Og Stur, han trækker Morten Knudsen. Nej. Så kan han lære det. Der er omlodtrækning efter den lodtrækning. Nå, lad os gå videre. Femte par. Jon Holst. Med Philip Trane. Så må der ryges. Sjette par. Jesper Andresen, altså en farlig mand. Han er så i 4,5 i handicap i år. Og han spiller med Jesper Helledige. Ja. Et outsiderpar, vil jeg mene. Syvende par. Jesper Hermansen. Spiller med Sten Fladberg. 8. par. Kim Levin. Med Jan Poulsen. Farlig outsider. Farlig outsider der også. 9. par. Michael Søgaard. Og Søgaard spiller med Sten Fenne Ibsen, et meget teknisk par, vil jeg vurdere det til. 10. par. Søren O. Og han skal ud og kæmpe med Lars Petersen. Det bliver langsom bold, det der. 11. par. Jesper Jensen. Og Jensen spiller med Jimmy Sørensen. 12. par. Den forsvarende mester, Ole Andersen. Spiller også fra 3,2 i handicap i år. Den eneste kørende i turneringen i år. Spiller med Claus Lyster. 13. par. Nu skulle du håbe, at regnskabet går op. Jakob Thyssen, som holder børnefødselsdag i dag, eller hvad han nu gør, og derfor ikke er med i lodtrækningen. Spiller med Carsten Stenberg. Og så skulle der være 2 mand tilbage. I ved det sikkert selv, hvis I sidder derhjemme og ikke er blevet trukket. Tommy Sørensen, lavest handicappet mand i turneringen. Spiller med Niels Ole Mikkelsen. Således, så har I de 14 par. Selve tidsskemaet, det kommer ud på en mail til jer i morgen aften med starttid og det hele. Glæder os til at se jer på fredag. Hej så længe.